så vi har besluttet at tage til den lille backing på. Det er så os selv, optaget på en onsdag aften. Så vi hjælper lige os selv en lille smule her. Vi skal synge en sang, som er blevet vores rigtig meget hen ad vejen. Og hvad kan jeg sige mere? Ordene i sangen, det er lige os. Vi har nogle behov hver især, og den sang, den fortæller så godt, hvordan det hele hænger sammen for os to. Det er All I Ask of You fra Phantom of the Opera. Og hvis vi ikke kan finde ud af at følge os selv og tempo og sådan noget der, så kan I få optagelsen. Og vi skal selvfølgelig have lyd i både 1'eren og 2'eren nu. Bare nu mere gas. Ja. No more talk of darkness, forget these white eyed fears. I'm here, nothing can harm you, my words will warm and calm you. Let me be your freedom, let daylight dry your tears. I'm here with you, beside you, to